Det betyder rigtig meget for mig, Julie, at vi tager den her første sejr mod et par, som egentlig ikke kendte så godt. Men vi holder hovedet koldt hele vejen, og det er vi ovenudlykkelige for. Det betyder sindssygt meget for vores konstellation. Så det er det, vi gør for. Havde I regnet med, at I ville vinde den første kamp? Det er en svær runde. Det er et godt par, vi møder, som vi ikke kender noget til. Så vi har bestemt ikke regnet med, at vi bare ville vinde. Vi skulle være klar, det vidste vi, og det var vi også, selvom det blev rimelig tæt. Men ja, vi var klar. Tæt, siger I. Hvordan er det at stå dernede i det afgørende tredje sæt, og det er helt lige? Nu har vi prøvet det nogle gange efterhånden, mig og Julie, men, og vi plejer altid at tabe, så det var rigtig, rigtig dejligt i dag. Det er selvfølgelig skide tæt dernede, og man er rigtig, rigtig nervøs, men den her gang formår vi at holde vores fokus og spilkonceptet hele vejen, og det gav på. Den næste kamp, det er meget svær modstander. Hvad siger I til den? Jamen altså, igen, vi skal møde kinesisk par, som ligger nummer 2 på verdensranglisten i øjeblikket, så vi er jo totalt underdogs, og vi kan gå ind og spille frit, og bare nyde det, og være videre fra første runde af, så det er egentlig bare at nyde det, og så prøve at få det bedste ud af det.